En træterrasse skal renses og vedligeholdes. Ellers nedbrydes overfladen og får revner og et trist forvitret udseende. Til selve rengøringen kan du vælge mellem forskellige produkter, alt efter terrassens beskaffenhed. Er der misfarvninger og alger eller skimmelsvampe, kan du bruge Pinotex trærens eller Sadolin BioClean. Er terrassen blot snavset, er det nok at vaske den med Sadolin grundrens. Efter rengøringen skylles terrassen i rigelige mængder rent vand og tørre derefter. Til slutbehandlingen kan du benytte en pigmenteret Pinotex ædeltræsolie eller nåletræsolie, som sikrer en robust og vandafvisende overflade. Eller du kan vælge Pinotex træterrasser, som er et træbeskyttelsesprodukt, der fås i flere forskellige farvenuancer. Husk grundig omrøring før og under brugen. Pinotex træterrasser indeholder et antiskridmiddel, som gør færden på vandrette overflader mere sikker, specielt når fladen er fugtig eller våd. For at opnå den optimale antiskrideffekt skal du påføre minimum 2 lag. Pinotex træterrasser giver en modstandsdygtig overflade, der samtidig hæmmer skimmelangreb. Om vinteren kan du også sikre din træterrasse mod belægninger ved at anvende Sadolin husrens et par gange eller efter behov.